Mit navn er Helen Madsen, og jeg er PhD-studerende på Klinisk Biokemisk Afdeling på Skejby Sygehus. I dag har jeg præsenteret et projekt, hvor jeg har undersøgt, hvordan et bestemt hormon påvirker genudtrykket i små æg eller follikler fra mus. Mit navn er Simon Mølgaard Jensen. Jeg har en kandidatgrad her fra Aarhus Universitet i molekylærbiologi, og lige nu studerer jeg PhD på medicin. Jeg studerer depression, og det har jeg fortalt om i dag.